Hej YouTube, og velkommen til dengang jeg. I dag vil jeg fortælle om dengang jeg kom til at stjæle fra en gammel dame. Det startede en fredag eller torsdag, jeg kan ikke huske det, jeg kender mig så godt, jeg ikke kunne. Så skulle jeg køre i byen, det handler jeg ikke. Så gik jeg rundt i byen, og så gik jeg sådan, og så jeg Joey Moe bare derovre. Joey Moe på vej, og man får det autograf, så lige der jeg kigger tilbage. Så står Joey Moe tasken her, og så når jeg har tasken, så finder jeg, så at Joey Moe tasken der. Så tager Joey Moe ikke tasken mod sig. Så kigger nu har jeg stjålet, hvad skal jeg gøre? Og så kommer jeg, så da jeg henter damen til politiet, jeg kan bare høre sirenerne komme. Så går jeg sådan, kender ikke noget til det. Og så pludselig, så vil de gerne kigge i mine lommer. Og så ser de, at jeg har en lighter i min lomme, og siger, at du må ikke ryge hernede i byen et sted. Jeg har ikke noget for dig, det er bare en lighter. Nå okay, det er rigtigt, jeg ved. Ja okay, hej. Og så tager jeg den her taske igen, og det kommer ikke en gammel dame om. Og så står jeg herovre, og hun trækker herovre. Så var så taber den gamle og jeg. Altså, den rundede en grill. Så hvad tror I, der sker? Så kommer den selvfølgelig til at brænde. Så siger hun, at jeg skal have penge, hvis jeg ikke tager den. Så min hånd helt ned, og det var lige roligt, fordi der lå en hel masse over den anden taske. Det kom en masse af bøffer og sådan noget. Så jeg hørte mig. Og så var det bare helt stort, der tænkte der. Så jeg, hvad fanden? Og så endte det med, at jeg skulle faktisk være en dame i godt et halvt år, og så tænkte jeg, fanden, det er også mere gammel dame. Nu siger jeg, fanden op. Hey, er det ikke dig, Joey Moe? Nej. Joey Moe, er det ikke dig? Nej, jeg er Peter. Hey, Rasmus, er det ikke dig, Rasmus Sebak? Nej, jeg siger nej. Og så en anden dag, så nu er jeg til fodbold. Jeg havde ikke bolden, at jeg var til fodbold, jeg var fuld. Jeg havde faktisk også skal jeg se ret godt, der lige i hovedet på en eller anden mand, der bare sådan, og så pludselig, så kan jeg bare høre, at der kommer en fransk op, der gør mig. Og så rejser jeg mig op igen, så kaster jeg min sodavand ned på en af fodboldspillerne, og der er ingen, der ser det, så tænker jeg bare, og ham der spilleren, han skulle skifte ud for at fik glat i hovedet og alt muligt, så godt. Det var alt for i dag i dengang jeg